Jamen, vi vil fortælle lidt kort om, hvor ideen egentlig kom fra, så man også forstår lidt, hvordan det er, vi har tænkt. Og jeg vil sige, fra tanke til det, der så er blevet til, der synes vi egentlig, vi kan se, at den holdt altså hele vejen. Vi er medlem af noget, der hedder Topleder på vej. Medlem, det vil sige, at vi har et netværk, der hedder Topleder på vej. Og det netværk, det skal man, for at kunne komme medlem med det, så skal man være ledig topchef. Der er flere af dem, der er medlemmer i dag, der er kommet i arbejde. Jeg tror, det er ca. 50%, men vi er omkring 300 medlemmer, men den stiger ret kraftigt. Noget af det netværk gør, det er egentlig overflødigt gør sig selv, siger vi. Det er at se, om vi kan hjælpe hinanden til at inspirere hinanden og netværke til at finde job rundt omkring. Og en af de ting, vi blandt andet har, det er, at vi har et månedsmøde, hvor at vi tager forskellige temaer op. Og det var faktisk også det, vi havde i februar måned. Og tilfældigvis, der var det her på DTU. Og som vært for det arrangement, der kom DTU også og fortalte noget omkring, hvad de egentlig står for. Fordi de synes jo i høj grad, at vi er en del af den målgruppe, fordi de uddanner executives som os. Det, de kunne tilbyde, det var en MBA-uddannelse. Det første modul, det ville tage et halvt år, men det ville jo straks over det længere tid, og det er jo et sekscifret beløb, vi snakker om. Og som ledet topchef, der er det som om, at der er lidt nogle andre ting, man har i fokus. Dels så regner man med, at man er job i morgen, og dels så tror man altså, at det er også lidt, så har man lidt mere snævert de økonomiske rammer, så at bruge de der penge til det. Det var nok ikke lige det, vi så som muligheden. Men det gav en frø til en idé for at sige, jamen hov, er der en anden mulighed for, at vi kan få nogen til at hjælpe os i den situation, vi står i til at komme videre. Så vi tog en idéen op, og vi samlede en gruppe, der sidder to herovre, Torben Christensen og Søren Svanebjerg og Ellen og mig, og så satte vi os ned og tænkte nogle tanker omkring, hvad skulle det her egentlig bestå af, og tog fat i tre forskellige uddannelsesinstitutioner, og de var alle sammen, eller de var positive på nær en. Det var DTU Business. Og det er jo ikke det, der gjorde dem mere interessant, men som vi også vil høre på et lidt senere tidspunkt, når de kommer og præsenterer, hvad det egentlig er, de tilbyder, så var vi faktisk meget glade for, efter et par kampe, at de valgte at stige på oven og så sige, jamen selvfølgelig er det os, der skal stå for det her. Så det er lidt af baggrunden for, at vi står her i dag. Ja, men det vi så også havde i baghovedet, det er, at vi kommer jo med en pose penge i ryggen. Altså, det er sådan, at når man er ledig, så har man ret til 6 ugers selvvalgt uddannelse, som er betalt af os alle sammen. Så man kan gå hen i sin A-kasse eller sit jobcenter, alt efter hvor man er i processen, og så kan man få lov til at uddanne sig til et eller andet. Og så vidt jeg sådan studerede, var det ikke så kritisk, hvad det var. Men i hvert fald så kiggede jeg på, at man bliver opfordret fra starten, at man skal skynde sig at vælge, fordi det er jo noget, man selv kan gøre. Og jeg synes ikke, jeg kunne finde noget, jeg kunne spejle mig i. Og det bliver jo så, kan man sige, inspirationen til vores snak om hvad kunne man så tænke sig at gøre. Og A-kasserne er afbildet her som rigtig, rigtig gode samarbejdspartnere. Hvis vi så skulle lave en uddannelsesforløb for nogen som os, så er vi jo topchefer selv, eller har været det. Vi har selv været med til at skabe utrolig mange ting, i hvert fald den brede kreds af netværk, vi har i TPV. Så det ville være helt oplagt, at selvom vi har haft en krise, hvor vi også har været med til at skære ned, jamen, hvis man nu kunne kombinere det og med den uddannelse, som DTU kunne tilbyde, at vi er nogle topchefer, og at der er nogle firmaer, der går med nogle idéer i maven, men måske synes, det er ikke lige der, vi ønsker at sætte fokus ind nu, fordi så skal vi afsætte nogle ressourcer til det. Jamen lad os da prøve at tage en snak sammen, og lad os da prøve at få en dialog, hvor vi snakker vækst, i stedet for at vi snakker lean, eller vi snakker andre ting, fordi det er jo det, der gør, at vi måske endda selv kan skabe noget. Om ikke andet, det kan godt være, det bliver til os selv, men så kan det også være, det bliver til nogle andre virksomheder. Eller undskyld, til nogle andre, der står uden job eller vil skifte job. Og som det tidligere har været nævnt også, så er det jo ikke bare os, der har tanken omkring vækst. Altså det er jo den højeste agenda, vi har rundt omkring, også blandt andet ved Lars og Helle, som vi har afbildet det her. Ja, så kom vi til at tænke på, at der er også en frygtelig masse unge mennesker, nyuddannede mennesker, der er arbejdsløse, og de har en meget høj ledighed, og de har alle sammen meget vanskeligt ved at komme ind på virksomhederne, fordi de har ingen erfaring. Så det sammenholdt med, at vi måske har været for vant til at have PA'er omkring os i årvis, så vi er ikke så IT-literate, så tænkte vi, hvordan kan vi få det bridget, og så opstod tanken til, at måske skulle man tilknytte en ung, nyuddannet Excel-hej, PowerPoint-jockey, som var
super velklasse til de kan man sige, færdigheder, som kunne hjælpe. Og vi kunne hjælpe den unge med alt det, vi kan, al vores erfaring, og vi kunne åbne døren ind i virksomheder. Så det håber vi kunne blive et frugtbart samarbejde. Så. Og det bliver så til The 100 Day Growth Challenge. Jeg tror, ideen, navnet kommer fra Lasse Staffensen, som er program director. Og han fandt på at kalde det det, og det synes jeg faktisk var kanon godt. Den røde cirkel, den er den viser et æg. Om vi skal kalde det et kinderæg eller et columbusæg, det kan vi jo så diskutere. Men vi synes i hvert fald, her havde vi fat i noget, som ville hjælpe rigtig, rigtig mange og være til gavn for hele samfundet. Og formålet er jo at skabe job til os selv og til de unge mennesker, men samtidig også til rigtig, rigtig mange andre. Det var egentlig omkring ideen. Ja. Så tror jeg, det er tilbage til dig.